Denne patient skal om lidt gennemgå en af psykiatriens mest omdiskuterede behandlinger. Man ved ikke, hvorfor den virker, men man ved, at den har en fantastisk effekt. Flere hundrede volt bliver sendt afsted. Nogle går gennem hjernen. Hjernen skal have elektroshock. Jeg har det ikke så godt. Lissi Starke har forsøgt at begå selvmord på grund af en svær depression. Det er meget deprimerende. En depression så dyb og ødelæggende, at hun forsøgte at tage sit eget liv med en overdosis sovepiller. Ja, det er ligesom, man er i et sort hul. Jo. Ja. Det er bare trukket der. Lissi Starke er 79 år. Hun kæmper også med Parkinsons sygdom. Hendes mand er død, og børnene bor langt væk. Så sort ud af alting. For at hjælpe Lissi Starke ud af depressionen og væk fra selvmordstankerne, er lægerne nu klar til at give hende ECT, elektroshock. Lissi Starke er fuldt bedøvet og får nu en muskelafspændende indsprøjtning. Om få sekunder får Lissi Starke et elektrisk stød på 240 volt med en lav strømstyrke gennem hjernen. Den muskelafspændende indsprøjtning fjerner de voldsomme krampeanfald, der tidligere gjorde elektroshock til en skræmmende og frygtet behandling. Der er kun nogle små muskelspændinger at se. Efter 40 sekunder er det overstået. Er det hoste eller kramper? De fleste, der behandles med elektroshock, får kortvarigt hukommelsessvigt. Men for nogle patienter er hukommelsesproblemerne langt mere alvorlige. Er du træt? Ja. Det kan ske. Der skal vandes blomster på den lille altan. Lissi Starke er tilbage i sin lejlighed i Hjørring. Det er nu 3 måneder siden, hun blev behandlet med elektroshock. Jeg tror, hvis jeg kan få dem, så tror jeg ikke, jeg ser her nu. Det gør jeg faktisk ikke, for der var jeg langt af. Nu kan hun igen have en hverdag, uden at blive fanget i et depressivt sort hul. Det er det ældste, nej, nummer 2 af barnbarn. Ja. Og så er der en, der lige er blevet gift. Jeg kan ligesom komme fra det, når jeg får sådan nogle dårlige tanker. Ja.